Halløj! Du var klar om det. Krabbekrøller, krabbekrøller. Knock, knock. Who is it? It's Hugo. Hello. Hello. Balloon head. Alien chick house, chick house. En video. Pikachu. Stop det. Den kommer ind på face. Sig hej til kameraet. Hej kameraet! Den kommer ind på face. Ej, det er vildt. Jeg vil også med. Jippy! Jeg slikker din kud. På seminaren. Okay, nu. Vi ses!